socialminister. Kan vi få en ny bus? Ole Sørensen er chef for socialpsykiatrien i Langeland Kommune. Men i modsætning til mange andre kommunale embedsmænd, bruger han ikke meget tid på Rådhuset. Og det, jeg hører Ole sige, det er, at jamen, lad os prøve at holde os på sporet. Så smutter vi. Han kører selv ud med medicin til de psykisk syge. Hallo! Han tager misbrugere med på indkøbstur til grænsen. Er der stemning for en rygepause? Ja! Ordner deres problemer i byens underverden. Den sag med Anders, det er vigtigt for mig, at den er afsluttet. Den er afsluttet. Godt. Er det aftalt? I hånden på det der i hvert fald. Godt. Goddag, pæne mennesker. I Danmarks fattigste kommune har Ole Sørensen opbygget en helt særlig socialpsykiatri. Godt. Men ja. Han er anderledes. Han er ikke bare den der goddag, jeg er din kontaktperson, vi skal snakke sammen. Han forstår situationen. Og jeg har ikke oplevet sådan et sted som det her før. Ole er nok min den, jeg kalder det, som alle synes er vigtig at have, der hedder en ven. Ole mener, at kommunens sårbare borgere skal have verdens bedste hjælp og service. Nå, din gamle hippie. Goddag. Så selv love og paragrafer må indrette sig efter hans vision. Hvis paragraferne får lov at styre, så falder folk imellem stolen. Så derfor har vi samlet stolen, og samtidig med så har jeg lagt alle paragraferne sammen, så vi har Langeland Service Lovs paragraf 396. Og det er sgu da smart. Og det er metoder, der vækker opsigt over hele landet. Han gør tingene anderledes. Han tager ud til borgeren, han er der. Han tager udgangspunkt i, hvor de er, i stedet for, hvor systemet er. Ja. Hold. Gennem 3 år har vi fulgt Ole og hans indsats over for samfundets skæve eksistenser. Hvad er det, Ole kan? Og er det virkelig muligt at være så alternativ som kommunal embedsmand i det moderne Danmark? Det er sgu ikke for, at jeg skal være Jesus eller noget. Det er simpelthen, fordi jeg skal servicere de borgere, som har brug for det. Bo og værestedet Hjørnet, lidt uden for Rudkøbing på Langeland. Her bor nogle af øens mest udsatte og sårbare mennesker. Nej. Hej, Bruno. Morgen. Skal jeg give dig lidt, Bruno? Jo, tak. Er du ved at lave ølbrød eller så? Nej, jeg kan spise alt. Det kan du nemlig. Det er derfor, du er stor og stærk. Hvad er det for noget musik, du hører? Ole Sørensen er både chef for socialpsykiatrien og daglig leder af Hjørnet. Et arbejde, der er båret af en klar vision. Jeg arbejder med de mennesker, alle andre ikke gider at have med at gøre. Alle dem, der udstøtter vores sig. Altså dem, der er skubbet derud, hvor vi siger, puh, nu giver vi dem pension, og nu kan de passe sig selv. Ikke? Så har vi ro for dem. Det er dem, jeg gerne vil have bragt tilbage ind i rampelyset. Jeg vil gerne give dem lyset af scenen. Jeg vil gerne bevise, at alle dem, vi har kasseret, at de har fandme også en berettigelse i vores samfund. Vi kan ikke bare ekskludere folk. Okay, jeg tror, han har sendt det hele til mig. Nå, okay. Ja, for jeg sagde, at du skulle være på. Ja. Teknologi er bandlyst i Oles system. Alt det der isenkram, det kan ikke imponere nogen, vel? Det her, det virker hver gang. Vi er jo uddannet, ansat til at have med mennesker at gøre, så er det jo et fuldstændig for mig vanvittigt at skal sidde ved en computer 50% af min arbejdstid. Så. Men det er jo smart nok, man kan putte mennesker ind i sådan en firkantet kasse, og vupti, så kan man reparere. Hos Ole handler alt om menneskelige relationer, og han går selv i spidsen for indsatsen. Den her, den virker heller ikke hele tiden. Hej, Luna, jeg skal lige på apoteket og ud med en pille til en. Vil du så modtage gæster? Lige nu har han fået kontakt til en psykisk syg kvinde, der for nylig er flyttet fra København til Langeland. Har du 2 herrer på besøg? Skal vi trække den lidt så? Nå, okay. Nå, Arne og Bjarne, ja. Tag den nu roligt. Smil til verden, og vi kommer om lidt. Vi ses. Kører ned og henter medicin, så kører vi ud til Luna bagefter. Hvad skal I have til middag i dag? Blomkostpartiet. Hvor er I heldige. Hej, Pia Lyn. Nå, der er for satan da. Er vi kommet så højt op nu? Ja.
Luna kom til øen her for en 2-3 år siden. Luna har det ikke ret godt med at bo der. Så lige nu der snakker vi meget om det at flytte hele tiden, eller det at prøve at blive boende. Luna er jo en af de her stemmehører. Altså, hun kan sætte navn på stemmerne, og hun kan snakke med stemmerne, og hun kan putte dem væk, og hun kan lade dem komme til, og de kan styre hendes liv, men ikke mere, end hun vil være med til. I dag er Oles opgave at overbevise Luna om, at hun skal blive boende, hvor hun er, i stedet for at flytte hver gang, der opstår problemer. Udfordringen for mig er jo at sige de ting, som ikke gør Luna ked af det. Fordi når Luna bliver ked af det, så er det ikke sjovt. Så er det sgu træls. Ole Sørensen er leder for 22 ansatte og kunne som sådan sidde dagen lang på sit kontor. Men han mener, at arbejdet med brugerne er det vigtigste. Jeg tænker jo tit på at sidde og være dybt, dybt ulykkelig, helt alene et eller andet sted. Det kunne jeg ikke tænke mig. Så ville jeg sgu gerne have, at der kom nogen forbi og sagde, ved du hvad, det er ikke Lars Larsen det her, men tilbuddet, det er fandme lige så godt. Så har du brug for mig, så er jeg her nu. Er der nogen hjemme? Hallo? Hallo? Ja, så ringer jeg sgu da bare til hende. Hvor er du henne? Du løber bare alt, hvad du kan. Hej, Donna. Du kan sgu da ikke invitere gæster og så tage i byen. Kluder i systemet, og jeg ved kræften ikke hvad. Og ja, det er det der dampbarn, der sidder. Du siger mere end som altid. Hvis du flytter det ene ben foran det andet, så kunne det være, at vi kunne komme lidt fremad. Ja, og det er nærmest gørt plads, ikke? Nå, okay. Spørgsmålet, du kommer her tit, Ole. Og ringer tit og ofte og alt det her, indtil jeg er mere. Prøv at se her. Hvad fanden er noget til den søde tænd? Ej, det er dejligt. Jeg er sådan en mærkelig en, der snakker et underligt sprog. Og jeg er for eksempel født abstinensbarn. For snart 60 år siden, ikke? Jeg var heller ikke hos min mor. Jeg var kom på spædbørnshjem i Jaspris, hvor jeg så senere kom på børnehjem. Ja, det er sgu et børnehjemsbillede. Fasangården hedder den. Kan du se, hvem der er mig? Solvang, det er hende, der altid har forklæde på. På et tidspunkt, der bliver jeg også meget grim på det her børnehjem, fordi jeg har en plejemor, som ikke så godt kan lide mig. Og det er slåskamp, og det er tæsk, og jeg drikker som et svin. Jeg blev begyndt som børneprostitueret for at få til mit sprut. Lunas sygdom bryder ud, da hun en dag begynder at stikke og skære i sig selv. Jeg har det alle mulige vegne. Jeg brænder navnet ud af tatoveringen. Det er tatoveringen, jeg fjerner. Jeg har fjernet tatoveringen. Luna har jo haft et liv, som jeg slet ikke engang vil drømme om at leve. Det har været et helvedes liv. De fleste af de mennesker, hun har mødt på sin vej, har været decideret ondskabsfulde og rigtig, rigtig, rigtig modbydelige i hendes liv. Du tigger ikke ved bordet, og du får heller ikke lov. Nej. Nej. Spis en kage. Ja, det gør den altså. I dag har Luna 107 indlæggelser bag sig. Og som mange andre har hun forsøgt at flygte fra problemerne ved at flytte fra København til Langeland. Her var Ole en af de første, hun mødte. I starten, der var det sådan, at hver morgen, da jeg kørte på arbejde, så snakkede jeg fra, jeg kørte hjemmefra, og så til jeg mødte ind herovre på hjørnet, der havde jeg morgensamtalerne med Luna. Fordi der var så meget kaos i hendes liv. Jeg bliver nødt til at fortælle dig noget. Og kaos er der stadig i Lunas liv. En enkelt sms er nok til at få Luna helt op i det røde felt. Ved du hvad, det er sådan, at der virkelig kan... Havde det været... Du kastede den ikke ind i væggen? Nej, havde det været før i tiden, hvad havde jeg så gjort? Jeg havde kastet den ind i væggen. Jeg havde svunget den ind i det hårde. Men det gør du ikke. Nej, det er ikke gør. Luna har brug for, at der er nogen, som er der i hendes liv, altså som hun ved, her kan hun kaste anker. Her kan hun være tryg, og her kan hun være Luna. Og det har hun med mig. Luna og mig har den aftale, at uanset hvad klokken er, så kan hun godt kaste anker med mig.
når jeg er helt dernede, hvor musen kalder eller et eller andet, så kalder jeg Ole. Luna er blevet afhængig af flere former for stærk medicin, der har store bivirkninger. Jeg sagde til anden ved, jeg har været inde og købt 10 gener, og i forvejen får jeg de der skide bensår. Tilstanden kommer af, at det gør så vanvittigt ondt, Ole. Jeg kan jo kraftedeme ikke finde ud af en skid, og jeg bliver rådnet. Ikke for nogen til at forstå, at det bliver en trigger. Nej. Men jeg tror, at der er mange, der forstår det. Hvad kan jeg gøre, så jeg går fuldstændig i og hugger mig i stykker? Og det har jeg et løfte om. Det må jeg aldrig gøre. Mm. Ikke? Fuck dig, din hvide lort. Skrubber helvede til, så bliver jeg nogle gange sur. Ikke? Men hvad fanden, jeg er fandme heller ikke færdig med at være. Nej. Så nej. Så, men hvad fanden, jeg skal stille op med, det aner jeg så ikke. Luna har boet 3 steder på de 3 år, hun har været på Langeland, og nu vil hun gerne flytte igen. Det er et mønster, som Ole Sørensen genkender fra andre psykisk syge. Der er mange på Langeland, som har det på samme måde som Luna, og er flygtet fra det, man ikke kan flygte fra. Og uanset hvor hun flytter hen, så vil der altid være en eller anden nisse. Nisser kan være gode nok, men den slags nisser, Luna er flyttet fra, de har det altså med at poppe op en gang imellem. Der er jo også nisser herovre. Der skal være nisser, og der skal også være plads til nisser, ikke? Ole vurderer, at Luna er for skrøbelig til endnu en flytning. Så nu er øjeblikket kommet, hvor han vil forsøge at få hende til at droppe flytteplanerne. Men det med flytning? Flytning, ja. Ja. Ole, det, ja. Den har jeg selv inde på lystavlen. Ja. Den må vente, til der er penge ja. Til det. Godt. Ja. Jeg synes stadigvæk, det er pissehamrende svært at flytte for alt råd for at komme op og være, som man gerne vil være. Du bliver nødt til at give det en chance hernede, altså. Var det ikke naboen, du var? Jo, hun kom til over. Men det var sgu da fint. Ja, det er fint. Så indtil videre er det så et emne, som er lagt pris indtil videre? Ikke som sådan. Altså... Nej, men indtil det bliver råd. Ja, okay. Jamen det er det. Men jeg synes, det er hårdt. Jeg synes kraftigt, men det er hårdt. Jamen det er det også, og det er ikke fair, at du skal have alt det bøvl. Tak for det. Og alle de andre. Og alle de andre. Hej hej. Hej hej. Det gik, som jeg forventede. Det er jo... smil, og det er overflade, og det er dybde, og det er glæde, og det er kedelighed. Så vi har alle aspekterne med, og det har vi hver gang, vi mødes. Jeg var lidt bange for, at Luna skulle beslutte sig for, at nu skulle hun flytte igen. Og det havde hun faktisk selv nået frem til inden, fordi hun ved godt, at økonomien den er ikke det bedste. Ole Sørensen er dog langt fra færdig med indsatsen over for Luna. Han har en langsigtet plan om, at hun en dag skal flytte ind på bostedet Hjørnet. Her tror han, at Luna endelig kan få fred for stemmerne og falde til ro. Men han ved også, at det bliver en overlang og sej kamp med mange op- og nedture, før målet er nået. Brændeløs, og jeg er rodløs, og jeg har ikke hjemme. Du vil overhovedet ikke give dig en millimeter. Luna er et af de mange sårbare mennesker, der flytter til Langeland og ender i faldefærdige huse rundt om på øen. Mennesker, som Ole og hans medarbejdere prøver at give en ny start på livet, uanset fortid og diagnoser. Hvad der ligger før, det fortæller hun mig, hvis jeg skal vide det, og hvis det er vigtigt. Men det, der ligger fremad, det er vi fælles om. Og det er den aftale, vi har. Jeg forholder mig ikke til, hvad Luna hun har af diagnose. Jeg forholder mig til Luna, personen Luna. Jeg lige kom ned, og så lader Janne gå det der, for fanden. Og Luna er ikke den eneste, som Ole personligt tager sig af. Må du vaske fingre? Jeg har spillet godt. Han er også støtte- og kontaktperson for den 21-årige Anders Thornfeldt, som netop er flyttet ind på Bo- og Værestedhjørnet. Anders har boet i lejlighed i Rudkøbing, men hasrygning og uheldige oplevelser med det kriminelle miljø har fået Anders til at opsøge Ole for at få hjælp. Ja. Nu har Ole installeret Anders i en af boligerne på værestedet. Vi skal vel bare ind og lukke op for lejligheden, så? Jeg er bare bange.
nogle gange. Og derfor er det kokset i min hjerne igen. Men vi skal snart vaske det igen, kan jeg sige. Hvad med bad? Har du været i bad der? Jeg var i bad i går aftes. Vi skal hver dag. Det er en aftale. Anders blev fjernet fra sin mor som 6-årig og har siden levet en omtumlet tilværelse. Det er en af de socialt udsatte barndomme, hvor man er flyttet fra institution til institution. Men kunne du huske, at vi lavede en aftale om, ja, et bad om dagen, sagde du. Ja. Du sagde ikke, hvornår. Anders har været indlagt med psykiske problemer flere gange, og han har fået indtil flere diagnoser. Forestil dig en blanding af autisme, Aspergers, OCD og ADHD. Den er meget, snæver, den diagnose, af hvad den handler om. Der står næsten intet om den på nogen hjemmeside. Ole Sørensen er nu støtte- og kontaktperson for Anders. Et arbejde, der meget konkret går ud på at lære den unge mand de mest basale ting. Nogle af de ting, jeg skal sammen med Anders, det er, Anders skal op om morgenen, Anders skal i bad, Anders skal have morgenmad, Anders skal have rent tøj på, Anders skal vaske tøj, Anders skal rydde op. Alle de der basale ting skal Anders til at lære nu. Du må forstå, at jeg kan ikke lide at gå i bad om morgenen. Nej. Jeg går i bad om aftenen. Men vil du godt gå i bad? Nu tager du bad, så går jeg over og laver kaffen klar. Ja. Okay, godt. Jeg lader lige døren stå åben, så får luftet ud. Anders har mødt mange behandlere gennem tiden, men med Ole har han mødt en, der skiller sig ud fra mængden. Han ved, hvornår han skal træde til og sige, nu stopper du. Han er anderledes. Han har et andet gå på mod end flere andre folk, jeg har set i den her branche. Både Luna og Anders er typiske eksempler på den meget personlige indsats, som Ole Sørensens socialpsykiatri er bygget op på. En indsats, hvor relationer og det lange seje træk er vigtigere end diagnoser. Jeg arbejder ikke med diagnoser. Jeg kender godt diagnoser, og jeg ved også godt, hvad de forskellige diagnoser betyder. Men jeg har mistet interessen i at forholde mig til diagnoser. Jeg vil hellere arbejde med relationerne, fordi det får jeg mere ud af, og det virker bedre. Det virker helt klart bedre. Ole Sørensens kontroversielle holdninger har gjort ham til et kendt ansigt i kommunale kredse. Ofte må han møde op og forklare om sine metoder. Ved vores institution, der er sådan et usynligt skilt hen over indgangsdøren. Det er, at alle, der banker på her, hvis de har brug for hjælp, så får de det. Om det er det ene eller det andet problematik, der er. Han gør tingene anderledes. Han kæmper imod systemet, og jeg tror også, at Ole han er tilgængelig på en anden måde end de fleste andre medarbejdere i socialpsykiatri eller behandlingspsykiatri. Det er, han tager ud til borgeren, han er der. Han tager udgangspunkt i, hvor de er, i stedet for, hvor systemet er. Hvis vi alle sammen giver os hen til computersystemer og regulativer og regler, så glemmer vi borgeren. Så vi har besluttet, at vi fortsætter med at arbejde på den måde og de tænkninger, som vi fandme altid har arbejdet i, fordi ellers så mister vi borgerne. Ole beriger os jo alle sammen en gang med hans anderledes tilgang, så får os andre til at tænke, hov, kan vi egentlig springe noget over, kan vi lade være med at være så byråkratisk? Jeg er jo ikke uenig med dig i alle de der lille snak, men det er jo min ramme. Det er jo en lovkrav, jeg har. Systemerne kolliderer bare. Men så laver vi en diagnosefri psykiatri. Ja. Lad os gøre det. En ting er de store visioner, en anden ting er det lavpraktiske, men meget vigtige arbejde med relationerne. På hjørnet er det regnskabets time for Anders. Ole Sørensen skal se, om Anders har fået styr på hygiejnen. Det er godt, Anders. Hvad, var det så slemt? Nej. Nej, du vågner også op, når du får det bad der. Tager du koldt bad, eller hvad? Nej. Nå, det skulle man sgu tro. Vi har hver vores måde at være på. Ja. Så når jeg skælder dig ud, så har du jo også vilje til at komme og samle dig op bagefter, ikke også? Ja, men du skælder mig ikke så meget ud. Du giver mig kun kærligt klap. Ej, det jeg skælder ud, gør jeg ikke. Jeg er ikke hård ved dig. Nej. Nå, det mener du ikke. Nej. Ole Tviskæg, som jeg kalder der nogle gange. Indimellem så er det nok lidt far og søn. Men i min hjerne, der er det vigtigt, at Anders han har en at spille bold opad. Og en at spejle sig i. Et lille, men vigtigt skridt er taget på vejen til selvstændighed.
Skide godt, Anders. Ja. Vi ses senere. Ja, vi ses. Okay. Det er ikke alene de mest udsatte på hjørnet, som Ole og hans personale forsøger at hjælpe. Ole prøver også at skabe netværk for hjemløse og alkoholikere, der ofte lever en ensom tilværelse på Langeland. Han har fået penge fra Socialministeriet til at bygge en skurvogn, hvor alkoholikerne kan mødes. Den hedder Ølkassen. Ølkassen er sådan et fristed, hvor man ikke absolut skal være en del af en behandling eller noget som helst. Det er bare et tilbud om at få lov at være. Goddag. Vi har et fælles problem omkring alkohol, hvor vi så kan snakke om alt og alle og har det godt med det. Min filosofi den er, hvis folk vælger at være i deres misbrug, så skal vi jo ikke smide dem på gaden eller støde dem ud. Så vi bliver nødt til at inkludere dem, og hvordan kan vi bedst inkludere dem? Det er at ved at give dem nogle rimelige, menneskelige forhold at være i, når de udøver deres fix eller deres alkoholindtag. Skal du ikke ud og arbejdsprøves? Hvad var det? De mennesker, der drikker mere end det sundhedsministeren vil have, de skal drikke, de skal også have et sted at være. Goddag, Beauty. Ølkassen er også stedet, hvor Ole kan holde et øje med, om der er nogen, der har det så skidt, at der skal mere hjælp til. Det er sådan en god måde at få at vide, hvad der sker ude i byen på. Men der kan jo godt være kommet nogle nye til byen, som jeg ikke aner noget om, som har brug for en hånd. Det er længe siden. Ja. Har du været syg, eller hvad? Og det er også en måde at skabe nye relationer på. Godt, John. Ja. Vi ses, Gitte. Ja, det gør vi. Godt. Alt i Oles socialpsykiatri er indrettet på at skabe relationer og knytte tætte bånd til brugerne. Ja. Nej, nu skal jeg sige noget. Ham Gregers, nu skal jeg fortælle dig, hvad det drejer sig om. Ja. Ham Gregers, han går og skjuler sin øl i et... Ole mener, at man kommer længere med menneskelig kontakt, end med medicin og indlæggelser. Psykiatrien har mistet jordforbindelsen. Det er fine ord, og det er fine vendinger, og det er tonsvis af fine uddannelser. Og alligevel, så virker det jo ikke, fordi det er... Altså, vi kan jo se, at det er de samme mennesker, der bliver indlagt på psykiatrisk afdeling, og det er de samme mennesker, vi har kontakt med. Og der synes jeg, det er spændende ved psykiatrien, det er at få det hævet ned på jorden igen. Altså, der hvor alle kan være med. Jeg er ikke helt tryg ved situationen lige nu. Nej, det kan jeg ikke. Har du mange underlige tanker? Nej, det synes jeg nu ikke. Nå? Jeg synes, jeg har meget normale tanker. Okay. Men jeg hører nogle stemmer helt ud fra kosmos, der kommer til mig. De kommer til mig. Gør det, ja. Hvad siger de? Kan du kende dem? Nej, jeg kan ikke kende dem. Altså. Jeg tror, det er min far, der snakker til mig. Okay. Han var et eller andet sted. Hvad siger han? Men han siger, at jeg er god nok, og altså, jeg bare tager det stille og roligt, opfører mig pænt, og lader være med at ryge has og misbruge det hele taget. Det skal jeg lade være med. Jeg er jo træt af, hver gang vi skal indlægge et menneske, fordi det har en masse omkostninger, rent menneskeligt. At blive indlagt på psykiatrisk afdeling. Jeg synes, det er bedst, hvis vi kan klare tingene herhjemme. Jeg er jo arbejde højt. Hvordan har du det, min ven? Ja, ja, fint nok. Også dig. Ja? Ja, ja. Du bliver filmet. Ja, ja. Hun filmer med dig. Uha. Nej, det gør du bare se. Jamen, jeg blev da helt bange, da jeg så dig i arbejdsløsningen. Hvad fanden er der sket? 60-årig Ole Sørensen har arbejdet med udsatte mennesker hele sit liv. Nå, nu bliver du opdaget, Ole. Hele tiden. Ja, hele tiden. Men de tænker nok bare, at det er to brødre, der står der. Ja. Han begyndte med at tage en plejeuddannelse på Risskov Psykiatriske Sygehus i Aarhus i 1970'erne. Men faktisk går hans engagement endnu længere tilbage. Tilbage til barndomshjemmet, der var usædvanligt gæstfrit.
tror, det er kommet ind med modermælken. Mit barndomshjem, min mor og min far var nøjagtige. De havde også den der måde at tænke på. Med at, men der var nogen, der gik lidt for lud og koldt vand, så kom de ind og fik et mål til mad. Eller der var nogen, der ikke havde det så godt. Og så kørte min far, og så lavede min mor lidt ekstra mad. Altså, gryderne var altid fyldte derhjemme. Så mennesker har altid været en del af mit liv. Da Ole begyndte sit arbejde for 35 år siden, var psykisk syge ofte anbragt på psykiatriske sygehuse. Men i 1980'erne og 90'erne nedlagde man sengepladser og indførte distriktspsykiatrien. Nu skulle de syge i større grad være en del af samfundet. De skulle bo alene og klare sig med så lidt støtte som muligt. Man fandt så ud af, at de psykisk syge ofte fik store problemer, når de skulle klare sig selv. Problemer med bolig, arbejde, ensomhed og misbrug. Alt sammen problemer, der førte til mange indlæggelser og ødelagte liv. Vi fandt jo hurtigt ud af, at der var brug for noget mere end bare lige distriktspsykiatrien, fordi der var en masse, som blev sorteret fra, som havde brug for hjælpen og ikke var indlagt på de psykiatriske afdelinger. Derfor kom socialpsykiatrien. Det er et system, hvor man fokuserer på de sociale omstændigheder for psykisk syge og sårbare mennesker. Kan man få hverdagen til at fungere uden misbrug, med et job og et godt netværk, så er målet nået. Alle dem, der falder imellem stolene, som det så populært hedder, der skal socialpsykiatrien sørge for at sætte stolene så tæt sammen, så der ikke er nogen, der falder imellem stolene. Da Langeland Kommune i 1996 søgte en chef for den nyoprettede socialpsykiatri, slog Ole Sørensen til. Så tænkte jeg, det kan da ikke gå andet helt galt. Og så har jeg jo altid tænkt, at hvis man nu var leder, så kunne man jo gøre alle de der ting, som jeg tænkte ville virke, og som vi havde i det små arbejdet lidt med. På Langeland fik Ole Sørensen chancen for at føre sine visioner ud i livet. Jamen, i starten gik jeg meget stille med dørene. Altså, der skulle jeg lige finde ud af, jeg tror nok, det hedder at stikke en finger i jorden, men det skal man ikke gøre. Prøv at stikke en finger i jorden, så kan du ikke se en skid, mand. Nej, fornemme, hvordan er situationen. Men jeg fandt jo hurtigt ud af, at Langeland er jo et sted med plads. Det er højt til loftet. Han fandt dog også hurtigt ud af, at han skulle være meget kreativ, hvis han skulle have succes. For øen har både økonomiske og sociale problemer. Jeg plejer altid at sige, at Langeland det er jo enden af den blinde vej. Der er jo ikke nogen vej. Når først du kommer til Langeland, så er der ikke nogen vej herfra, at du skal tage en færge i hvert fald. Her ender alting. Her på Langeland har vi rigtig, rigtig store udfordringer i forhold til psykisk sygdom og misbrug og folk, der kommer udefra og flytter til øen. Nogen ser jo Langeland, de kommer til festivalen og synes, Langeland er dejligt sted at være med vand og bakker og solskin. Og så finder de jo lynhurtigt ud af, at de kan gro deres egen tibetanske brændenælder i baghaven, så de har noget for vinteren til at gå med. Sådan overlever de, og så er det fedt og godt, husene er billige, huslejen er billige på Langeland i forhold til andre steder. Så den måde er der mange fra København og Odense og Aalborg og så videre, der kommer til Langeland. Det er jo rigtig godt, at folk har et sted at flytte hen, men vi skal bare bruge rigtig mange ressourcer og rigtig mange penge på de mennesker, der flytter hertil, som har det rigtig meget af helvede til, fordi alle har brug for hjælp, flytter hertil og skal have den hjælp, de har brug for. Langeland er landets fattigste kommune, så der er ikke råd til de mange specialiserede tilbud, som andre kommuner råder over til misbrugere, alkoholikere og psykisk syge. Den udfordring har Ole Sørensen løst ved at slå alle tilbud sammen til ét, nemlig bo- og værested hjørnet. Og Ole har en ambition om, at det skal kunne rumme folk med alle former for problemer. Alle er velkomne. Alle, der banker på vores dør, de er velkomne. Og mens man i andre kommuner specialiserer og skiller psykisk syge fra stofmisbrugere og alkoholikere, så samler Ole alle under samme tag. I mange år har vi jo altid sagt, at psykisk syge og psykisk og fysisk handicappede og misbrugere og så videre, de kan ikke være under samme tag. Men det har vi så bevist nu her, i hvert fald de sidste 6 år, at det kan man godt.
hvis bare fagligheden den til stede. Kodeordet er rummelighed, og for at sikre, at der også juridisk er plads til alle, har Ole Sørensen bearbejdet lovgivningen, så den passer bedre til Langeland. Jeg blev nødt til at lave der er noget, der hedder serviceloven. Og der er forskellige paragraffer, man skal arbejde med, når man arbejder med psykiatri. Men problemet er med de paragraffer, at hvis paragrafferne får lov at styre, så falder folk imellem stolen. Så det, vi har gjort, det er, at jeg har simpelthen samlet stolen, og så har jeg lavet servicelovens paragraf 396, fordi det er alle paragrafferne lagt sammen. Så alle her på hjørnet, de kan udføre, uanset hvilken opgave det er, så kan alle træde ind i den. I stedet for, at man skal arbejde med hver sin paragraf, så læg det hele sammen, og så arbejde ud fra det. Fordi midlerne er ikke specielt store. Altså, jeg skal ikke klage. Vi har et rigtig godt budget. Men vi er alligevel blevet nødt til at samle paragraferne til en, sådan at vi kan det hele. Og det er sgu da smart. Vil han ud af sprutten? Ja, det er sgu rigtig. Hold da kæft, mand. Men Ole Sørensen kan kun gøre, som han gør, fordi han får lov til det. Hej. Både politikere og chefer på Rådhuset bakker op om hans eksperimenter. Det gør de blandt andet, fordi fagligheden hos Ole er høj. Og, altså, både hos Ole og, man kan sige, hele socialpsykiatrien. Er der andre udfordringer i det her, altså nu omkring det der, som I nu er i gang med? Altså, han er et dygtigt, engageret menneske, som måske er utraditionel i det meget store engagement og arbejde, som han i usædvanlig grad ligger i det, der bliver leveret. Men noget af det, han selv siger, det er jo også det med grunden til, at han er på Langeland. Det er jo, at det, fordi at det er i den her ramme, der er muligheder, hvis bare man ligesom har grundlaget i orden. Goddag, pæne mennesker. Men er der virkelig ingen grænser for, hvad Ole Sørensen kan slippe af sted med i sin anderledes socialpsykiatri? Er det for eksempel i orden at tage til Tyskland og købe billig øl sammen med byens alkoholikere? Det ved jeg sgu ikke. Svaret vender vi tilbage til, for først skal vi på tur. Så prøver vi lige bremsen. Ole har nemlig fået den idé at arrangere en tur til Tyskland for medlemmerne af Ølkassen. Jeg tager jo på campingture og kanoture, og vi tager til Bornholm med vores beboere herude. Dem nede i Ølkassen, de har ikke de store tilbud, så jeg har sådan tilbudt, at vi kunne tage en tur til Tyskland og se Noldemuseet. Det er jo det kulturelle indslag, jeg kan byde dem. Og så skal vi have noget at spise dernede, det giver jeg så. Så kan de få lidt billig sodavand med hjem, eller hvad de nu vil have. Så vi laver sådan en Tysklandstur. Målet er Noldemuseet for at ligesom bringe lidt kulturelt ind i deres liv. Kæft, man, var de pæne i tøjet alle sammen. Jeg bliver sgu da helt bange. Nå, inden vi kommer for godt i gang, og vi får i familie, skal vi så til at komme afsted. Og vi har alle sammen husket at tage vores vanddrivende fælder. Ja. Det er godt, ja. Den er godt nok høj, den her. Den er også lidt ryge. Første stop på turen til Noldemuseet handler dog om alt andet end kunst. Og det er måske en anelse kontroversielt, at en kommunal udflugt bruges til at købe billige øl. Men for Ole handler det bare om at behandle brugerne som alle andre. Det er en kontroversiel handling, men det er jo en helt normal del af vores liv, fordi alle gør det, direktøren gør det, alle kører ned til Tyskland og køber og handler ind billigt. Et glas har jeg faktisk haft en gang. Hvorfor kaster du med sodavand og ikke med øl? Det er lige meget med den. Så kan folk være enige med mig, eller de kan være uenige om, at det er ikke rimeligt, at jeg kører folk, der har alkoholproblemer, ned til Tyskland og køber billig øl. Det er jo ikke mig, der gør det. Det er jo dem, der vælger det. Jeg skal jo ikke få folk til at holde op med at drikke. Det er jo folk selv, der skal bruge dem til at holde op med at drikke. Min filosofi er, at jeg skal være der, når de vælger at holde op med at drikke. Så skal jeg støtte dem på den på alle mulige og umulige måder. Og det vil jeg gerne, og det ved de alle sammen. Skal vi ikke have noget at spise? For mig handler det lige smidt om det at lære folk at kende. Fordi jeg har haft flere, der kunne klare livet selv, og som sagde, ej, vi har ikke brug for, du kommer fra kommunen, og dig har vi ikke brug for, fordi det kan klare vi selv. Og så er folk døde. Så kører vi til Frøslev, og så kører vi til Noldemuseet. Det skal jeg være med i kulturen.
Er der stemning for en rygepause? Ja! Nu kan vi holde en rygepause. Det gjorde den. Jeg skal lige have kontrolleret det blinklys. Det er vores baglys, der ikke virker. Så det skal jeg lige have fundet ud af, hvad fanden det er, der er galt med det. Virker det? Jeg prøver lige igen. Jeg har en teori om, at jeg skal sgu ikke få folk til at holde op med det ene og det andet. De kan få et tilbud. Og hvis de tager imod det tilbud, yes, så fikser vi det. Når jeg giver antabus, så giver jeg ikke bare en antabus. Nej. Så er det jo hørt af en snak med hver gang, at antabusen ryger i glas lige. Og det er jo det der, det er vigtigt. Kan vi stoppe deres drikkeri bare 3 måneder, så har vi her måske muligheden for at præsentere dem for en mulig tilværelse, som kunne være lidt sjovere uden alt det alkohol. Tager de ikke imod det, jamen så er det deres eget valg. Og det jeg tænker, det er jo, kan vi sende folk afsted til vores herre med tørre bukser, så er der fortalt en god historie, i stedet for at man kan sige, han blev fundet i en baggård, puh, hvor var det ulækkert. Cigaretterne, dem får du måske holde til. Vil du vide? Nu har jeg holdt op med hasen. Nu har jeg holdt op med hasen af det, ikke også? Altså, ja. Det holdt jeg op med for over halvandet. Ja, det kan du bare se. Yes. Så var det en sikring. Nu har vi holdt her et godt stykke tid, så nu er... Og nu er tiden simpelthen bare fræset afsted, så nu bliver vi nødt til at køre hjem. Det Nolde Museum, vi skulle have været om at se med alle de flotte farver og malerier, det må vente til næste gang. Ej! Jo. Det var ærgerligt. Ja. Ole Sørensen må opgive, at forbrugerne på museumsbesøg, men alligevel når han et vigtigt mål. Den relation, jeg får med de mennesker nu, den er jo uvurderlig, fordi nu ved de, at jeg ikke er en skid mere, end de er. Og når jeg kan køre dem derned, og de kan få nogle billige olier, men så kan de vel også spørge mig en anden gang og sige mig, kan du ikke lige hjælpe mig, fordi jeg har det dæleme ikke ret godt? Jo, det kan jeg godt. Jeg bakker lige hen til... Så derfor er jeg ikke bange for at så sige, jamen jeg vil gerne køre folk til Tyskland, men det skal ikke bare handle om alkohol, det skal også handle om noget andet. Men hvad med etikken? Synes Ole Sørensens chef, at det er i orden, at Ole kører til grænsen med alkoholikerne? Jeg vil ikke selv have gjort det. Altså. Og så siger vi rigtig mange tak for turen. Velkommen. Vi ses. Ja, vi gør, tak. Alligevel synes Ole Sørensens chef, at der skal være plads til den slags eksperimenter i Langeland Kommune. Altså, det er ikke noget, som der har givet anledning til... til debat på Langeland eller stille en spørgsmål ved linjen i socialpsykiatrien. Nej. Rygterne om Ole Sørensen og hans metoder er også nået frem til Socialministeriets psykiatrikampagne En af os. Her har psykolog og forsker Johanne Bratbo længe interesseret sig for eksperimenterne på Langeland. Jeg blev meget fascineret af hans tilgang om at sætte borgerne i centrum og hans tankegang om, at det er vigtigt, at der er en sammenhæng på tværs. Og at vi skal kunne rumme os borgere, som har både misbrugsproblemer på andre måder, i stedet for at dele folk op i kategorier. Det er meget utraditionelt. Det skal de over i værkstedet, så de laver noget. Hvad laver I? Jo, vi laver døren. Nå, så jeg deler det med godt ud. Tak. For Ole er det et kald at arbejde med mennesker, som har det rigtig svært. Og jeg tror også, det har personlige omkostninger for ham selv, og for hans eget liv, at han investerer så meget energi, men jeg tror ikke, han kan lade være. Jeg tror ikke, han kan lave tingene halvt. Jeg skal love for landsbesnikkeren, han er kommet på arbejde. Den måde er han nok specielt også. Det kommer også bag på Johanne Bratbo, at Ole Sørensen som kommunal leder kaster sig ud i så mange eksperimenter, der kan medføre kritik og klager. Det er meget utraditionelt, at en leder så den gør utraditionelle ting og tager afsted og risikerer, at det også er lederen, som pigen kan pege på bagefter, hvis der er begået nogle fejl, eller man kan diskutere noget etisk i forhold til det her. Men Ole Sørensen insisterer på fortsat at gå i spidsen, både som kommunal leder og personlig hjælper, for Langelands skæve eksistenser. Hej, goddag. Åh, goddag. Åh, dejligt at se dig. Jeg skal helt lige knæ, du bliver mindre, eller hvad? Det er jo da dejligt at se dig, ikke? Ja, lige måde. Gamle dreng. Nej, hvor den rummer. Jeg gør den, ikke? Jo.
Og indsatsen for at få Anders lært op i de mest basale ting er langt fra forbi. Skal vi gå derover? Ja, jeg kan. Der er altså rent ud. Er du sikker? Ja. Ja, fordi nu er det jo en 3 timer siden, jeg så det sidst. Hold kæft, mand! Altså, er der stadigvæk rent ud ude? Ja, det gør der. Hold da op. I forhold til, hvad der så ude. Og vi skal altså have købt nogle laner. Ja, et stræklagen. Ja. Men det er en indsats, der går skævt, da Anders kommer på kant med byens kriminelle underverden. Det er jeg træt af. Og så, det er frygteligt. Og så sagde jeg det til ham, så fik jeg en flad. Når man så ikke betaler, så er det jo klart, så bliver man jo negativ. Tælleren er ikke en af Guds bedste børn. Men Ole har også Luna, som han prøver at få til at flytte ind på hjørnet. Luna? Jeg tror, hun er stået der. Jeg synes, det kræver rigtig, rigtig meget energi. Det ene øjeblik, så er vi de bedste venner i hele verden. Og næste øjeblik, så er vi bare ude. Samtidig får han også lidt på nye borgere på øen, som skal komme til at udfordre rummeligheden i hans anderledes socialpsykiatri. Hej, Bosen. Ej, for satan. Han åbner døren, og jeg kigger ham ind i øjnene, så tænker jeg, han har da ikke meget hår på hovedet, ham der. Men den største udfordring kommer, da staten pludselig kaster et kritisk lys på Ole Sørensens socialpsykiatri. Der er kommet en tilsynsmyndighed ind, som har den opgave at kigge over skulderen. De kommer for at undersøge, om vi overholder alle reglerne og regulativerne og paragraferne. Det gjorde vi så ikke. De kreative metoder falder ikke i god jord hos myndighederne. Ud fra et besøg her, så mener jeg ikke, at de har nogen som helst kompetence til at sige, at det her sted det ikke dur. Og spørgsmålet er, om der også fremover er plads til Ole Sørensen og hans alternative socialpsykiatri. Der er jo tale om en slags ensretning. Det kan man også lidt godt være ærlig at sige. Det, der sker, når jeg bliver presset, det er jo, at jeg presser igen. Vi er tilbage hos Ole Sørensen på Langeland næste mandag her på DR1. I nat ved midnat indførte Sverige grænsekontrol. Uden gyldig ID kan man nu ikke komme ind i Sverige. Ved middagstid meddelte Danmarks regering så, at man indfører grænsekontrol ved den dansk-tyske grænse. Der er mere om grænsekontrollerne i TV-avisen om lidt.